Ja, det er de nye lokaler til VM Ridesport 2022, og her står der to herrer, der allerede nu er begyndt at have ret travlt. Jens Trebjerg, du har din daglige dag her nede i de nye lokaler i Hedensted. Ja, vi har fået lov til at flytte herud, og jeg har heldigvis fået en masse friske piger med mig. Så vi sidder i dagligdagen herude og arbejder med VM'et og også nogle af de andre små stævner, vi ruder med. Og så kommer Kasper herned en gang imellem, når der er brug for ham. Det er jo ikke så tit så, men vi ser ham. Og så er planen faktisk, at det her lokale, vi står herinde i nu, der skal vi så holde alle vores møder her fremadrettet. I stedet for, at vi skal fare hele landet rundt, så kan vi samles hernede, og så har vi det hele samlet. Så vi er rigtig glade for, at vi er kommet i egne lokaler, VM-lokaler. Kasper, forberedelserne, de er jo allerede i fuld gang, og så kunne man måske tænke, jamen for søren, der er jo mere end 2 år til. Hvad laver I allerede nu? Jamen allerede nu sidder vi faktisk, når vi er flest folk samlet, 8 mand på kontoret her. Så der er allerede mange. Der bliver jo plads til, der kan sidde 32 her i alt, når vi nærmer os VM. Og det var svært at finde de egnede lokaliteter til det. Vi overvejede i starten, om det skulle have været på Vilhelmsborg, men der er ikke plads. Så det var meget mere nærliggende, det bliver her, og også tæt på Jens' hjem, så han har det daglige ansvar for kontoret. Så det passede meget bedre. Men der er meget at lave. I dag skal vi jo præsentere det nye logo, og vi skal fortælle om et rigtigt navn. En ting er, at vi kalder det VM i ridesport, men det kommer jo til at hedde noget helt andet, og det er jo det, vi er her for i dag. Ja, når vi nu tænker tilbage på Herningen 13, det var jo nogle fantastiske dage. Kan I to lave et Herningen 13 anno 2022 og så et verdensmesterskab? Det er der i hvert fald nogen, der tror, vi kan, for ellers har vi jo ikke blevet tildelt det, men det kan vi. Det bliver jo bare 3 gange så stort på alle parametre, så det bliver utroligt spændende. Jens, ja. Han har jo en del alder, og dermed også rigtig meget erfaring, må man jo håbe. Så vi må jo læne os op af ham. Ja, jeg blev lidt urolig før. Jeg fik lige en ny titel. Jeg fik ansvaret for dagligdagen nu lige før, fordi vi har fået kontor her. Det er jo dejligt lige at høre. Men jeg er ikke et sekund i tvivl om, at vi får lavet et VM 22, som kan leve op til EM 13. Vi har sådan en hjælp, vi skal have ud fra vejret for eksempel, det var jo fantastisk i 13. Men som Kasper siger, han var ikke med på 13'erne, men det kan jeg så tillade mig at sige, at det her det er bare så meget større. Det er voldsomt. Og det bliver vildt sjovt at have med at gøre. Vi har jo allerede fået de første folk, som sagt også, der er, når der er flest lige nu, er der allerede 8 mand samlet om det. Men vi er jo glade for at have fået administrationschefen tilknyttet, som bliver eventchef på arrangementet, og det er Kim Lundshøj, som har en masse erfaring, har været generalsekretær i Rideforbundet, blandt andet, og været en stor del af EM også i 13, så han har en utrolig stor erfaring. Så da Jens synes, at pegede på, at det var ham, vi skulle på, så have på det her job, da han ytrede ønske om at være med, så var det jo nærliggende. Så han havde startet allerede 1. februar, så han har været i gang i lang tid. Det giver os jo en masse know-how, så, fordi det bliver jo udfordringen i det her, i og med, at det er et tidsbegrænset job for mange. Kan vi så få de rette kompetencer, og kan vi få dem ud af deres normale job? Det er jo det, der har været vores største spørgsmål ved de her ting. Og der er det jo nummer 1, at kan ligge ud med at hente en profil ind som Kim. Og så har vi jo gode folk, Jens har i hans organisation, der er vant til det. Og det har jeg jo også, både i DV og i Danish Derby, med gode folk, vi kan trække på. Så vi er fortrøstningsfulde, men der er lang vej endnu. Allerede fra næste år af starter der flere fuldtidsmedarbejdere. Udover dem, der er her allerede, og i 22 kommer der jo rigtig mange til, så der bliver gang i den. Det er sådan en mærkelig proces jo, når man går ind i det her. Så vi gik ind og begyndte at snakke om VM. Der har man selvfølgelig en eller anden idé om, at når man nu går ind og snakker om at søge det, så er det fint, at man godt vil have det. Men man har jo ikke sådan, har vi helt rigtig troen på, at man får det. Altså, okay, det kunne være sjovt, og det er jo godt nok fantastisk, men VM det er stort. Så lige pludselig står du med det, og så kommer man til at kigge på det, og så går det egentlig op for en, at der er sådan nogle ting omkring det her, som kommer til at fylde så sindssygt meget. Mm. Og på samme måde som Kasper, så er jeg rigtig, rigtig glad for både at have fået mine daglige medarbejdere med mig, men også at få Kim tilknyttet. Han var jo sådan set eventchef ved EM, men også. Mm. Han kender jo virkelig forretningsgangen i det her, og arbejdsprocesserne i det. Og jeg var glad for at lave EM sammen med Bo.
Men jeg er helt sikker på, at jeg bliver glad for at lave VM sammen med Kasper. Mm. Så jeg ser bare frem til hver dag nu. Jeg synes, det er vildt spændende, det vi har gang i. Og så må vi jo sige, den opbakning, vi allerede har fået fra sponsorerne, de havde jo, inden vi sendte ansøgningen afsted, den endelige ansøgning, der havde de jo ytret ønske om, at ja, vi er med, og vi er der for jer, men dertil at så komme i forhandlinger om at komme nærmere, og specielt de tider, vi er i lige nu, der er det jo rigtig, rigtig svært, men omvendt så har vi haft en utrolig stor opbakning, og vi kommer til at præsentere jo i dag både den officielle sponsor for dressuren, stadionsponsor, og så den officielle titelsponsor for hele arrangementet, plus faktisk også på hele timingdelen, alle formidlingsdelen af resultater. Så vi har fire store sponsorer, vi kan præsentere i dag. Det er vi stolte over. Og i måneden fremover har vi faktisk cirka tre faktisk i støbeskeen, der er meget, meget tæt på, vi også gerne vil have, der bliver præsenteret i tiden fremover. Så vi er langt fra i mål nu, men vi er utrolig godt i gang. Det må man sige. Det lyder dejligt. Vi følger jer tæt de næste godt 2 år, så glæder vi os til at stå inde på MCH Arena, når det hele går i gang i august. Kommer det så, men MCH Arena, det hedder det jo i dag, men den dag, der kommer stadion til at hedde noget helt andet, så det bliver, det hele får nye navne, og det bliver rigtig sjovt. Vi glæder os. Det kan du godt sige nu, hvad stadion hedder. Ja, det kan vi godt. Det er jo ikke noget af det. Det kommer jo til at hedde Stutteri Ask Stadium, så fodboldstadion bliver lavet om til Stutteri Ask Stadium, det glæder vi os meget over. Fantastisk. Ja. Ja, vi glæder os over det hele, og også det, som Kasper siger, den opbakning, vi har følt allerede indtil nu. Mm. Og at vi jo er rigtig langt i nogle forhandlinger med andre potentielle. Så lige nu tynder det voldsomt ud i vores produkt. Ja, de store hylder. Produkter. Ja. Ja, så det er jo dejligt. Det er skønt. Ja. Ja. Tak for det. Selv tak.